flag bagpå. Flag? Ja, han er. Det er han påvendt. Hvor er du igen? Det er det gode musik. Hvad spiller han i? Så man spurgte det. Han så bedst på 2 minutter. Jeg har taget her til en ny smag. Hello? Også en strip. Det er en valgdrip. Det givet den for meget. Det er fandme svært. Så spiller jeg 6-6. I morgen kan jeg ikke. Måtte finde en kvalifikator måske. Ja, det Kan jeg godt? tænker jeg godt, vi kan. Så skal jeg også finde hvad der er. Ja. En af jer, der kan spille med. Der har vi en sang. Altså, nu er det jeg tror ikke, jeg har nogen bag. Det må godt være at arbejde med. Altså, vi skal snakke med Tofte. Det er ikke så meget, at Tofte har. Ja. Jeg spiller bare. Jeg skriver sin næste. Ja, det skal man. Hvad spiller du med? Jeg spiller med Elias. Det er jo næsten mere synd for dig. Jeg synes, Sjømand var en god Sømand kamp. igen. Ja, lige var en ret fed kamp. Det kommer bare ind på, om han har knæk. Jeg kan ikke huske, der er noget med hver anden uge, der har knæk, så er det lidt svært at rette. Ja, ja. På det finde ud af det, for så skal det ikke kl. 6. Men det burde også bare være snart. Lad os lige skrive sammen der. Jeg skriver lige sammen med det samme. Ja. Oj. Saver de på noget tid? Købmand energi, eller hvad? Det er sgu ikke. Jeg har bare selv til Vestbæk. Hvad købmand giver? Skal du spille 100? Stykker der med Rune og Rasmus. Koster dus. Det er det ikke. For en ansat. Jeg ved det faktisk ikke, vi har haft det. 10 kroner lige at blive, men jeg står ikke over det, så jeg har ikke dåse. Jeg har ikke dåse. Det er jo melde, melde ikke bare. Ja, det er faktisk. Det må være dem, der har lyst til at sælge, når der ikke får nogen priser. De andre har ikke fået det at vide, det er nogen Peter, han har købt. Det er Netto. Nogen, der har købt en Netto, fordi han har glemt at bestille drikkevarer. Ja, så 5 kroner er ikke betalt. Vi kunne betale hans løn, de der 50.000 løn.
Kig lidt. Bolden ringer lige. Så jeg kigger lidt. Så kan du ikke sige op. Nej, det var lidt svært. Var den god? Nikolaj. Hvad? Den var god. Nok det sidste. Det var næsten lige så god som efter sådan en fysiker. Ja, det er ikke engang løgn. Jeg kunne have fitness, det var sådan lige på kæben. Det var bare gået ud. Det var ikke ud som en Jeg skal lige prøve at finde der, hvor Rami er. Der er lidt igen der. Jeg skal lige finde Okay, det går hurtigt, men der var der jo stige. Det var lige noget forsigtigt som en terning. Der er en ting, man ved, så bliver man straffet, når man kommer til at lægge talentbold til det. Man bliver straffet hver gang. Altså, for det var to. Også lige der for kort lov, hvor man lige rammer den lidt forkert, så ved man bare, at jeg er færdig. Når man rammer den forkert. Jeg kan ikke nå noget på det. Det er den, der prøver. Laver du den? Vi træner 3 timer, vi har lovligt på siden her. Så har vi i gamle ben. Jeg henter, at vi kommer nu. Er du ikke? Er du dum? Har du kun Sammy sagde det her, men det er noget, det der står på kanalen. Jeg sidder lige og tænker nu, for han har lige lavet jeg tænker, filme eller tage en video. Filme? Det var fedt. Jeg tror faktisk, det ser godt ud. Han er sådan lidt... Hvad siger du? Det? Jeg så altså det der vand. Men det er jo lidt godt, han har bare lært at styre det. Ja, hvis de andre gjorde det, det er jo ikke vigtigt, når det ikke er noget fri, når der helt... Nej, du kan fuldstændig ud på dig. Det bliver helt cool. Men jeg tror også først, at han gør det først. Lige når du styrer. Det er ikke sådan inden jo. Så er det ikke rigtig på en ben. Jeg gør det nu, når du stopper godt. Her må hjemme laver vi over. Mange er ude for dig. Vi har alle sammen vores forråd og det. Det skal folk heller ikke tage. Hvis man prøver at holde op med de der dårlige vaner, man har, så går det ingen sted. Så går det ikke værd. Kan du huske, Gustav, den gang, hvor lang tid tilbage, der hoppede du Det på? må du tage de der, mand. Du hoppede på alle måder. Den her drille dig med det. Det tror jeg hjalp med. Og ved du, hvad gjorde det? Hvis man spiller badminton, så går det lidt svært. Første gang, jeg går i vand, så Ole han gjorde også. Så er det stadigvæk for mig. Ja, det gør det. Stadigvæk for mig. For langt tilbage på mig. Så skulle jeg ikke være en kasse.
tidspunkt med, det var lige så. Det er bare 4 timer. Ja, det er sygt, mand. Og han spiller også lige. Han har lavet to af dem, men der er meget rigtig sammen. Og nu var han der langt fremme, men det stod mere for det, så går man så meget. Og når man ikke har ramt noget pause, så løber de ikke på dem. Men når de løber, når de står lidt nede på hænden. Høj og lav. Så er der jo også de der med Jeg tror, det er godt at spille en del udendørs, så lige været så fedt. Jeg kan også mærke, at de er oppe meget højere, end de plejer at være. bare vi fortæller de stående. Fordi man lige har spillet udendørs. Når man spiller udendørs, så laver du meget højere loft. Altså den går mere lige op og mere lige ned. Ja, når man spiller indendørs, så har man til at ned til at skråle, så kommer man også skråle ned. Ja! Det er lige for hårdt på. Ja, det er også mål på mål. Det er også mål på mål. Så er det svært at sige, hvor man kommer lige ned. Man gør det ikke, fordi man er bange for at ramme loftet, men når man så lige har spillet udendørs et tid, så ruller man bare op. Så skal man bare ikke komme tilbage her, og så være bange for at ramme loftet igen, og så må man bare hvor man skal virkelig Jeg tænker, hvor lidt man rammer loftet i virkeligheden. Det rammer ikke engang loftet, så det er jo at man er ikke over højt. Du har højt, god højde, og du skal over på. Du er ikke så kæmpe, at vise som op. Så som højre, så bliver du bare nødt til at lofte noget mere, når man har en marked. Oliver løber også noget ret, og han løber også meget sjældent. Det er også lidt svært at spille med. Det har ikke været dårligt. Der var ikke så mange dueller. Vores serviceniveau er klart. Det er overvejer rigtig til med det. Badminton og tennis. Kevin? Ja, tennis. Hvad vælger du? Det var... Jeg lige om lidt, så laver Kevin sådan en dobbelt baghånd, så er det slet ikke tvivl om, at det er tennis. Den der. Nej. Jeg har spillet Jeg er god på det. Det er bare for tennis. Det er så meget for tennis. Jeg har spillet noget med. Altså, jeg kommer ned til det, jeg kan ikke få battet ud. Jeg kunne få battet ud. Der er så meget spil ud. Samtidig med pause, så er der også spil. Sidste. Det blev. Tak for. Vi må lige vinde en revanche. Det var det kan, når du er der, men jeg skal også de videoer, der var fedt derovre. Ja, tak for spillet. Tak for det. Hvis der bliver en stor sæt. Ja. Det er den. Men man rammer næsten aldrig. Det er også, den hænger også længere dernede fra, så ligner det sådan 30 cm.
herfra ligner det længere sådan her fra en ofte. Den hænger altså. Kom med. Ja. Den hænger meget mellem, tror jeg, en meter. Jeg var nogle gange, så kunne jeg nok se den. Og bruge glasset. Ja. Så kan sætte lige til næste afhold, det skal man lade kolde forholdet. Ja, altså. Det er ikke noget, det kan med. Det er alt, du ud sammen med sammen. Jeg har ikke set, om gør det. Det tæller ikke. Glas, det kan alle, når det er så nødvendigt. Så det er en fordel. Det der med at lige gå til siden og tage fart ud af bolden, men det er klart. Det er noget på tennisspiller. Det er lidt Alle tennisspillere. det er ligesom op der, og du skal have med til at få fuldstændig. Mod Toftan, hvor Toftan er den bedste super. Tennisspiller. Opdagen går det heller ikke. Det var ikke gammel. Det var også bare en fælde. Et af benene hjælper det med. Ja. Jeg vil ikke at vinde sådan en bold derovre. Hvis den kommer over. Men det er jo alt for svært. Det er så højt på det der. Lidt bedre end. Ja. 3 udbrugkender bare lige træk for runde. Det skal du simpelthen se, er det ikke det? 3 udbrugkender i træk. Jeg tænker bare ikke, jeg tror, han har svært ved at modtage søvn i rejsen. Man kan ikke have 3 skud, 3 fejl, som på sindssygt sammen. Den sad jo godt med godt. Den sad jo ikke ned i orden. 4 bolde, 4 point. Der var ingen duel der. Så højt op fra, så man kan godt, men det er jo ikke småt derude. Men lyden, der lød det som om. Ja, ja. Meget regnligt. Altså, hvis jeg ikke kan se på den, så er jeg sgu.
bare ikke være med her, det kunne spille sygt for at få uddannelse i Odense. Ellers så plejer han på det meste at spille sammen med den mand, spiller han tit sammen med, når de spiller sammen med Luner, og så spiller han så spillede han med Hagen, han er ikke på mere. Jeg vil måske Sarfan så. Nå ja, 100%. Det er de spiller. Mikkel er den, der har spillet mest sammen med Hagen, det er og Mika og den mand, de er også gode sammen. De ligesom spiller den mand op til de der afgørende de høje målpunkter. Det er ikke langt fra Kevin Struens spil. Det mand og Kevin er lidt tæt på hinanden. Bortset fra Kevin, han vil lave for mange svære bolde. Kevin Banting. Ej, jeg sagde det. Nej, ham kan du ikke sammenligne med. Men det er lidt samme spilstil, ham og Kevin. Med de der... Det er vandet, jeg siger lidt klogere ved baglinjen. Det vand, han lopper lidt mere, og sådan, og så laver ikke sådan de der hårde flugtninger. Så han laver de der hårde flugtninger på baglinjen, der er sådan sjældent fedt. Det ligger bare, det bliver med til. Fire i det sted der. Får du selv Hernede, 100%. Ja, hvad? Får det selv. Jeg tror lige... Jeg hælder også lidt, men ikke 100%. Jeg vil ikke sige 100%. Ikke 100%, men jeg tror det får. Det afgør. Jeg også afgør Kevin Dansen, fordi hvis man ikke er rimelig stabil i 30%, men Dansen ikke lige nu så kan bare sejle. Så er man lidt i min bekendte vej, så jeg hælder lidt med det. Chop. Chop. Jeg får for kampens skyld, så er det også bedre, at vi er inde. Så er det lidt mere sådan. Ja. Det er fedt, at man tør. Jeg fatter ikke, hvordan han kan spille i jogging. Nej, det har han altid gjort. Han har ikke et par paddletøj. Jeg ved ikke, hvorfor han ikke vil have. Men han spiller altid med force, der ikke er paddletøj. Også noget Spanien. For ellers spiller han bare i øjeblik. Nu må du ikke bruge bag efter det. Ude med bolden er den der. Den der slår den der ned i midten. Så i går, der spiller han mod Felt. Han sagde, han har aldrig lavet så mange point på Felt. Det er venstre, og det er slået hårdt ned i midten. Fordi at han står bare dernede ved taget for sig. Spiller mod Felt, og det er vel, som ikke bruger meget, så de så tager han for sig. Så er han hårdt ned mod den. Så bruger de taget første gang, og så kom det en dårlig retur. Så næste hold, der får man så den gode. Så det skal jeg også prøve, når jeg spiller mod Fets næste gang. Så man giver ham alt for mange løb ind i. Han løber ind i alle bolden. Nej. Det er fedt, han har aldrig gjort det. Og den der, han har aldrig gjort det. Det er så meget. Så lader man den falde ned, ikke? Er det ikke også lidt... Så lader vi den falde ned og laver den der. Ja. I stedet for at lave den der. Ja, det har jeg også gjort. Det gør jeg også altid. Det er bare, vi løber på alt. Det er så dumt, jo. Du står dernede og kan ikke nå at løbe. Hvis vi er på vej på nettet, så er det fedt at lave den der. Men hvis du spiller står på hælen, så er det sikkert kun lige op og hele med rammerne, men bare men det kræver med stregpatter. Man skal vinde battet lidt. Det er lige der med, at man skal vinde battet, der er... Og så op og blokke, det er fedt. Dybt nok op og blokke. Ja, det gør også. Rones overhead, den er svær at tage, fordi han slår den dybt. Men hvis du går op og blokker den, så er det... Det synes jeg også, at Steffen gør ekstremt lidt. Ja, det er det, man gør. Man skal jo ikke gøre det hver eneste gang. Hver eneste gang, jeg skal lave et job, der lander noget omkring til mig. Så er det altså flere minutter. Så ved du, at den kan ikke slå den... De skal ikke slå den så hårdt. Nej, præcis. Men du kan nå fange den, inden den kommer ned i. Hvis du bliver nede, så bliver den svær. Så
slår de den hårdt og flat, ikke? Altså dybt. Men det er lige det, man skal også være læse. Man skal fandme være hurtigt, så når man kun halvvejs, så er man færdig. Ja. Nu er det lige noget bag. Der er så mange gange, jeg kan gøre, men jeg er bare for langsom. Så nu skal jeg bare... Ej, det kan jeg. Jeg bliver... Dårligt nok, at jeg langsomt og for gammel. Det var det, I også spillede. Bare det andet. Nå! Det laver spil. Lad det igen. Jeg spiller taktisk nu. Hej! Det er klassisk. Prøv at lukke til dine fingre nu. Den er rimelig kendt. Er det noget, du får på? Det er kæft, du laver sjov. Luk den næsten. Ej, stop. Ej, det Du er alligevel i tvivl, ikke? Du er alligevel i tvivl. Nej! slår det til, når det der. Er du blind? Den hoppede kilometer højt. Den hopper da ikke ind i hovedhøjden. Den hopper sgu lige der til. Jeg hopper den ikke lige foran. Nej, det var langt op. Jo jo. Nej, den var sgu Det var også da. derfor, han kiggede selv og klippede kæmpe, fordi han tænkte, hvorfor er det ikke det? Det så ikke sådan ud. Stopper. Jeg ved, hvad jeg har vendt spil. Generelt bare en sæder. Alle hans sæder bare. Han hopper ikke særlig højt op, og så er der både spil og power. Til Kim, mens jeg sagde det. Det er altid 2-3 minutter, jeg siger det. Jeg stod og kiggede på mens jeg sagde, var det godt til. Hvad sagde vi, når jeg har sin kommentar, så har jeg den der strap, den der til, som ikke kan lukke, og den der ikke strammer. Ja. Så finder en strop, så finder en blod, så sætter den ud. Kan man godt det? Det kan du ikke. Så den og så et stykke, så har du den anden strop, og finder en blod. Det har jeg gjort. Jeg har jo en barbarat på min måde. Ja, jeg finder bare pat og smidt ud, og så strop. Jeg har faktisk rødsom derhjemme, som jeg får Mikkel. Se, Hvad er det? det er ligesom. Ja, det er givet mig det. Jeg har fået den Mikkel, så jeg skal ikke finde det væk. Det er sgu meget. Nej, men jeg har fået det på en gave. Jeg tænkte, Jeg skulle ikke give en gave væk. Du bruger det. Nej, er det ikke rigtigt? Hvis du er i tvivl, så bare giv mig. Hvis du har en strop, der er god, giv det bare mig. Det er det der ude som ben. Der er mange af de der, hvor man skræmmer, og så går de løbes, så skal man hele tiden gå over og hive, ikke? Det er ikke sådan, hvor der har de der brede. Jamen, Det er svært som små. fordi på det der fat, det er det modsatte fat, der er faktisk en knold-agtigt. Sådan en, hvor det faktisk er ude. Det er det. Ja. Er det sådan det? Ja, hvis det er de der røde der, der lige... Jamen, så kan man skifte. Jamen, så skal du have en, der er rundt også. Det er lige meget. Det er bare en høj ansøger, der får, så handler man den der runde. Ja. Så
ser, der sidder den knude. Hvad laver de? Det er ikke selv. Ja, det er. Men, de kommer til at sende lige på dagen. Den til lige så. Det der. Kæft, det er flot. Det er helt rigtig i baglægget, så det bliver rangt. Er det 100? Nej, 4, de er efter 4-0. Så de har jo alle 4 sæder, nu starter de for. Så det kan det ikke være. Så meget siden for det. Det har altid været sindssygt. Når jeg spiller på, man får de der, så de er hellere tilbage. Så jeg kan ikke fange op af det. Det gør det samme som, at man kan gå i plads. Den hopper altså ikke så ret. Du skal være dernede, fordi den kommer ikke op. Nu ser man ikke, at man vælger det rigtige område. Så hårdt, så løber fremad. Tju! Har du ikke sådan? Jeg kunne godt se, at han lavede det lige op. Og han ikke gjort det efter. Det var svært for noget. Så han har ikke lavet rigtig nogen udbrugende fejl. Jeg siger, hvis han kan være med det, så vidste det ikke. Hold da op, 5-0. Sygt godt. Til